tit og ofte så bliver kærlighed til had, hvis ikke det er gengældt. For had og kærlighed ligger lige op og nær hinanden. Det modsatte af at elske nogen, det er at være ligeglad. Der er nogle mennesker, der bliver nag for evigt. Der er nogle mennesker, der kan have nogen for evigt, men det er jo enormt ressourcekrævende at gå rundt og hade folk. Og den følelse, den er meget destruktiv. Jeg vil ikke mene, at du kan have nogen, du også elsker dem. Altså, det er en meget stærk følelse, der ligger tæt på hinanden. Det er også sjældent, man hader nedad, ikke? Men man hader som regel noget, man ser lidt op til. Så i virkeligheden, hvis man sidder sådan her og taler med de mennesker, som man hader, så finder man ud af, at man har flere ting til fælles, end der skiller en anden. Så derfor så vil jeg håbe nogle gange, at vi kan lære noget af de krige, vi har været i. Jeg håber lidt, at filmen den kan nuancere billedet, og hvis man kan trække nogle paralleller til hvad der sker i vores samfund i dag, for eksempel, så er der jo de der bandekrige, vi har oppe at køre, det er jo tit noget had, nogen har adopteret fra nogle andre. Altså, der er nogen, der har fortalt dem, du skal have dem der over for et andet postnummer, ikke? Det er i og for sig dumt, at folk overtager had fra generation til generation. Jeg plejer at gøre sådan, at jeg lytter til min mave, bruger min hjerne og fylder mit hjerte. Og så er jeg tro mod mig selv. Jeg kan godt være stedig nogle gange, men man kan også være dumstedig. Og det er den store del af mit liv. Og så hjælper det dig ikke, men stedigheden kan godt vendes til en fordel. Fordi du kan også være stedig med, at du har sat dig et mål, og så går du efter målet. Ikke? Altså det, der definerer dig som menneske, det, der giver dig kant, og det, der giver dig karakter, det er, hvordan du rejser dig fra din røvtur. Undskyld min franske, eller hvordan du rejser dig fra et nederlag. Du lærer noget af de svære ting, du gør i livet. Det er også det, du husker bedst. Jeg tror, hvis man går igennem hele livet uden at have haft noget modstand, og har det for let, så får du ikke rigtig noget karakter. I sind alle idioten! I sind en haufen von deutsche Vollidioten! Weißt ihr das? Alle von euch! Wie kann ich garantieren, dass das Trans sicher ist? Sag mir das! Herr Feldwebel, wir können nachzählen. Nachprüfen, ob die Zahlen stimmen. Ob die Zahlen stimmen? Was nützt die Zahlen noch jetzt, ha? Sag doch, was nützt sie? Ha? Kannst du garantieren, dass das Trans sicher ist? Kannst du das? Nein, Herr Feldwebel! Dann halt Schnauze!